Jeg har valgt at bo, som jeg bor, fordi jeg sætter stor pris på det at kunne bo alene. Jeg synes, jeg sætter stor pris på den frihed, det giver lige i øjeblikket, som min situation er nu. Så har mine forældre købt den her lejlighed, som jeg så har lejet mig ind i. Og det betyder jo både, at jeg får den her enorme frihed, samtidig med, at jeg har et stort ansvar i at sørge for det hele. Det vil sige, at jeg skal selv sætte mig ind i forsikringen og i at få handlet og få gjort rent og alle de der praktiske omstændigheder, der er ved at bo i en lejlighed. Samtidig med, at det er jo en enorm frihed selv at kunne bestemme, hvilken standard der skal være for det ene og for det andet.